Fuck. I know. Ready. Det var en buddy. Jeg må få skoene af. Han har bare. Han har bare. Hold igen. Bare sidde med det største overskud. Der er flik sådan, der er i hvert fald. Åh, sæt. Åh, han aimer. Han er modhacker. Okay, hvem skal det være? Elle, Belle, mig fortæller, du slap fri. Nu slog jeg en kæmpe ski! Ej! Jeg blev ikke engang kigget. Ringede bare ham. Så er det bare. Jeg aflyder ham. Nej, det skal du ikke gøre. Eller bare den der. Aldrig! Ah! Oh. Han fik... Åh, jeg troede, det var dig! Ja, det var troede, det var... Åh, jeg troede, det var Christian, der fik det. Ikke kick ham, han er nok AFK et eller andet sted. Men... Fuck, han lagger, alligevel kan jeg ikke ramme ham. Jeg ved godt, hvorfor det ikke fik ham der. Hvorfor? Jeg ved det godt. Det er der, man! Det er kraftedet med Fnatic gameplay, det der! Er det dig, der er? Fuck. Hvad laver du? Det der er, han må sige tak for kaffe.